Hej, og velkommen til Basvik Podcast. Jeg føler, det er enormt lang tid siden, at jeg har været på og blev faktisk lidt forskrækket over her den anden dag og finde ud af, at det faktisk var juli, der var det sidste afsnit, og nu er vi i oktober. Men ja, hvad sker der? Livet sker nogle gange, og jeg har haft vanvittigt travlt på arbejde. Jeg er i gang med en uddannelse samtidig med, at jeg er rektor på en skole, så jeg synes, min tid er fyldt fuldstændig op lige pt. Og jeg har fået strikket en hel masse, men det her med at sætte mig ned og få lavet nogle afsnit på min podcast, det har haltet helt gevaldigt. Så i dag, der er jeg tilbage, og jeg har glædet mig helt vanvittigt, og har jo faktisk tænkt rigtig meget over, hvad det er, jeg skal tale om i dag. Så velkommen til. Mit navn, det er Frauke til alle jer, der ikke har været her før. Så jeg er, som jeg sagde, rektor på en skole og bor her på den gamle skole. Også privat. Det dejlige, dejlige hus ude på landet, som jeg er i gang med at sætte i stand. Og her bor jeg sammen med mine to slædehunde, Wookie og Saga. Og de er trygt ude i deres hundegård lige nu, så der ikke er noget larm og ingen forstyrrelser. Og så kan jeg bare tage det helt stille og roligt. Jeg er et kronisk snakkehoved, det vil sige, at jeg taler også enormt hurtigt. Og ja, take it or leave it, skulle jeg til at sige, men det er nogle gange den, jeg er, og jeg forsøger hele tiden sådan at sætte tempoet ned, men når jeg bliver begejstret, så er det svært at inde dem, så det er bare sådan, jeg er. Men velkommen til. Jeg er jo entusiastisk strikker, og i det hele taget sådan en gør-det-selv-kvinde. Jeg sætter mit hus i stand og renoverer så meget, som jeg overhovedet kan på egen hånd. Jeg syr, jeg broderer, jeg kaster mig ud i rigtig mange forskellige ting, og det er jo fordi, at jeg godt kan lide at bruge mine hænder. Mit arbejde er fyldt meget med det, der foregår inde i mit hoved, og samarbejdet og relationer til andre mennesker. Men lige det her sted, det er sådan mit helt eget univers, og det er jeg rigtig glad for, at I vil kigge ind i. Jeg har en hel masse spændende ting med til jer, og kører det sådan på rutinen, tænker jeg. Mit bord er fyldt med en hel masse forskellige ting, og jeg håber, at jeg når igennem det hele, uden at det var alt for lang tid. Men lad os bare kaste os ud i det og starte med, selvfølgelig, de varme drikkevarer. Jeg sidder med en kop kaffe, og nogen kan måske bemærke, at jeg så blev klippet. Og det var lige den lette frisyr her til morgen, men det har også sin grund, at mit hår ikke er sat på andre måder. Ja, da jeg nemlig skal placere ting på mit hoved lige om lidt. Jeg har nemlig valgt, at dagens afsnit skal handle om huer og hatte og halserklæder og sådan nogle ting. Alle de her accessories, som vi jo også strikker, og som er de her små, fine projekter, som man kan kaste sig ud i, og som jo har fået lidt et revival her på det seneste, da vi er midt i en energikrise. Og jeg hører flere og flere, der omtaler og efterspørger luffer og sådan håndledsvarmer og lidt halsterklæde, fordi vi jo er blevet bedt om at skrue ned for varmen og tænke på vores energiforbrug. Så jeg tænkte faktisk allerede inden sommerferien, at jeg ville lave sådan et afsnit omkring det her med accessories, fordi jeg jo selv godt kan lide at have sådan nogle små projekter engang, men de er hurtigt overstået. Og det er ikke fordi, man skal overstå sit strik, men det her med, at jeg kan godt have perioder, hvor jeg sådan har brug for at færdiggøre ting. Jeg har en hel masse ting på pindene, og har også haft sådan en kastonitis her på det sidste, hvor jeg bare skal i gang med en hel masse nye projekter. Men lige nu, der har jeg det også sådan lidt, at jeg bliver nødt til at færdiggøre nogle ting, så jeg kan se, at jeg kommer videre. Og fordi jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil strikke. Men lad os starte med noget helt andet, nemlig hvad jeg har på. Jeg er jo blevet færdig med min Rawnsley, og dem, der har fulgt med tidligere, de ved jo, at det er et Susan Crawford-mønster. Hun er i færd med at udgive en ny bog i rækken af Stitch in Time, som er en nyfortolkninger af gamle mønstre, det vil sige, hun opdaterer dem i forhold til vores kropstyper i dag, det vil sige sådan meget inkluderende i forhold til størrelser, men også i forhold til det garn, vi har i dag. Og den her, det var det allerførste mønster, der blev udgivet, og måske også lidt den, hun solgte konceptet til mig på. Fordi at jeg var helt vild, da jeg så, at det var sådan et stort fair-isle-projekt, da jeg jo godt kan lide mønsterstrik. Jeg er fuldstændig tosset med det her med at sidde med flere farver på en gang og lege lidt med det. Jeg har valgt at strikke den i ikke det originale garn, fordi det er hendes eget, men i lignende farver.
Jeg er gået over og har brugt Jameson of Shetland. Til dem, der har fulgt mig, så ved I jo også, at det er et af mine absolutte yndlingsgarne, det her lidt rustikke uldgarn fra Shetland. Og det tænkte jeg, det var bare det, jeg skulle, og tog så udgangspunkt i min jule, som jeg tidligere har strikket i forhold til, at jeg jo ved, hvad min strikkefasthed er med Jameson, og kunne så vælge en størrelse ud fra lige netop det mønster. Og det der er det specielle ved den her samling, det er, at alle mønstrene ikke er udgivet endnu, fordi de bliver sådan løbende udgivet. Der kommer et nyt mønster nu her, som er sådan en cardigan, og som også er i Fairisle, og den glæder jeg mig også til at se. Men det er mange forskellige, og det der er ens for dem alle sammen, det er, at vi er over i mønsterstrikkeriet. Og det... jeg er helt vild med de første to bøger, hun lavede, som sådan dækkede perioden fra... 10'erne og op til 50'erne, tror jeg, der, hvor hun sådan går igennem de forskellige årtier og har valgt nogle mønstre ud fra det, eller fra årtierne, og har opdateret dem der. Men det her, det spænder sådan meget, meget bredt og sådan lidt udefineret rent årstalsmæssigt, men har det her med Fairisle til fælles. Så der er udkommet 5 eller 6 mønstre indtil videre. Jeg har strikket en del af dem allerede. Jeg har blandt andet strikket en slipover, og nu min Rawnsley her. Der er også en hue, som jeg er helt vild med, eller sådan en bre, som jeg også tænker på et eller andet tidspunkt, bliver et projekt på mine pinde. Som sagt, så har jeg brugt Jameson of Shetland herhjemme. Der kan man købe det hos Kastanjestrik, hvor jeg også er flittig køber. Og jeg mødte dem faktisk lige her på Fanø, da jeg var til Wool Days. Jeg var ikke på Fanøs strikkefestival sidste år, men besluttede mig i år for at tage derover og sammen med Karin igen. Og det var jo enormt hyggeligt. Vi gjorde noget helt nyt i år, som vi ikke har prøvet før, nemlig købte adgang til nogle oplæg og nogle foredrag. Og var inde og høre to kvinder fortælle om først hendes mors strikkedagbog, skulle jeg til at sige, men hendes notater. Hun var dykket ned i hendes mors dagbøger for at finde nogle notater omkring det her med sådan den historiske baggrund for strik i Shetland. Så det var sådan også fra 20'erne, tror jeg, op til 60'erne, hvor det jo er et erhverv, og man strikker ikke for sjov, men man strikker ikke om søndagen, fordi at det er et erhverv, og det er ikke en fritids- og lystbetonet hobby, som vi jo har i dag. Og det var meget sådan tankevækkende også at høre om, altså det slid, der et eller andet sted har været, fordi det har været en indkomstkilde, og det er også sådan, det er blevet brugt, og det er også sådan, det er blevet anskuet, og det har været enormt hårdt arbejde. Og det her med, hvordan strikkemaskiner langsomt overtager, men der stadigvæk er nogle ting, man sådan sidder og strikker i hånden, og hun strikkede os selv, og er jo lynstrikker, og det var meget fascinerende at se, at hun jo nærmest var en strikkemaskine i sig selv. Det andet oplæg, det handlede sådan mere, havde sådan mere en historisk bredde i forhold til, hvor kommer strik sig fra på Shetlandsøerne, og hvordan har det udviklet sig. Så der var både rigtig, rigtig flotte Fairisle-mønstre, men der var også det flotteste blonde arbejde, fordi de jo er lige netop kendt for de to ting, nemlig det sådan grove sømands- og vejrbestandige tøj, og så det sarte, meget, meget fine, sådan spindelvævs, tynde, blonde arbejde. Hun havde den her smukke, smukke bluse med. Jeg prøver lige at sætte et billede ind her, for jeg kunne ikke lade være med at affotografere den fuldstændig. Lyseblå bluse, som de havde fundet i hendes mors gemmer, efter hun var gået bort, og de var ret sikre på, at, og det er jeg også, at det er et mønster fra 40'erne og strikket i 40'erne, med den her helt florlette, og den vejede ingenting, bluse. Jamen, det var helt fantastisk at høre den der udvikling, der var sket, og også at se det, og få lov til at røre ved det. Hun havde rigtig mange sådan nogle effekter med, så man kunne se og røre og fotografere for den sags skyld. Og det blev jeg enormt inspireret af. Vi kan jo blive ved Fanø, fordi så er den ligesom vinget af. Vi var så heldige, at vi jo også mødte, eller vi var jo i Fanø, på Fanø i Nordby, og var inde i teltet og mødte rigtig mange dejlige mennesker, og købte også lidt. Karin havde jo et princip om, at hun skulle købe noget, når hun var derovre. Det tror jeg, hun glemte i det øjeblik, vi trådte ind i teltet, og det er jo rigtig dejligt. Men vi kom hjem med rigtig mange fine ting. Blandt andet så var der jo Latvian Mids, jeg tror ikke engang, de hedder, men...
De har været der igennem en årrække. Et lettisk firma, der fremstiller sådan nogle vandekits, og det fantastiske var jo, at de hang alle sammen op på væggen, så man i stedet for, at man står og kigger på et diagram her, så kunne man se dem i virkeligheden. Og jeg faldt for dem her, fordi de sådan er meget enkle, men der er jo et hav af vander at vælge imellem, og det her det er bare en serie. Men det var sådan lige den, jeg faldt for, og jeg har lang tid gået og se på dem, fordi at jeg faktisk på et tidspunkt nede til en strikkecafé, Flittelise, mødte en, der sad og strikkede på et par vander, eller fra sådan et vandekit, og de bliver strikket på helt små pinde, jeg tror det er pin 1 eller 1,5, så vi er helt nede på de helt bitte små, nærmest mikroskopiske, og det glæder jeg mig til at kaste mod. Jeg har aldrig strikket på en pin 1 endnu, men jeg er jo vild med de små pinde, så jeg kunne ikke forestille mig andet, at det synes jeg også er helt fantastisk, og det er noget, der helt klart skal afprøves. Jeg købte selvfølgelig også noget garn. Det er svært at undgå, når man er der. Og vi løb ind i Sanne Fjalla, som jeg jo tidligere har mødt, og som jeg også har været på kursus hos i forhold til at lave sådan nogle beregninger på mønstre. Og Sanne er jo super dygtig teoretiker og sådan fagfaglig og sindssygt dygtig til det nørdede omkring strik, og det synes jeg også er enormt spændende. Jeg har ikke skide dygtig til det, men jeg synes det er enormt spændende. Og hun var, det var den workshop jeg var i, det var Karin der havde inviteret mig med op på hendes værksted. Der var vi også en flok, og det var faktisk super svært, så det der med at man nogle gange tænker at hvorfor skal opskrifter koste så meget bare ud fra den workshop, så tænker jeg at det er fuldt fortjent at man betaler 40 eller 45 kroner. Det er alt for lidt i forhold til hvor meget tid der går til at udregne et mønster og graduere det. Men Sanne, hun har jo også sin egen garnlinje, og hun får det lavet lokalt, og det kan jeg jo rigtig godt lide. Og jeg var sådan lidt på udkig efter sådan noget, nogle efterårsfarver, og måske også nogle, jeg ikke lige havde i forvejen. Og blandt andet så ville jeg gerne have sådan en rusten orange farve. Og jeg havde mange orange garnnøgler i hænderne og overvejede og så kom vi ned til Sanne, og så jeg hendes reol, og så jeg bare den her farve, og så tænkte jeg, det var den, jeg manglede. Og det er nemlig den her. Den har sådan rigtig dejligt spil, hvor den er sådan lidt mørkere og lidt lysere. Det er sådan nogle rigtig fine orange toner, sådan lidt rustne, der går igennem det her garn. Og Sandes garn løber 225 meter på 50 gram. Og det er jo den slags, jeg godt kan lide, nemlig 450 per 100 gram. Så vi er nede i det tynde garn, og jeg har købt 4 nøgler, fordi jeg gerne vil strikke en slip over her til vinterhalvåret, eller sådan overgangs efterårsperioden. Jeg er fuldstændig solgt til de der slip over, fordi jeg synes, de er dejlige. De varmer lige der, hvor de skal, og jeg er sådan en. Jeg har vandler og nogle luffer og alt muligt andet, men jeg er rigtig dårlig til at bruge det, fordi jeg faktisk, og jeg er også typen, der har 3/4 lange ærmer hele året rundt, fordi jeg altid skubber dem op, og jeg ved ikke lige, hvad det er, der gør det, fordi jeg har faktisk altid kolde fingre, men jeg føler ikke sådan, at jeg fryser på den måde, så det her med, at jeg bare ligesom kan dække af og have det varmt på selve kroppen, det er jeg virkelig stor tilhænger af. Så jeg blev bare så glad, da jeg fandt det her. Og Sanne var super sød, og vi fik en rigtig god snak. Så ja, jeg glæder mig til at komme i gang med det her. Så var der jo selvfølgelig også Bajkobranen, som havde en stand. Og jeg købte jo noget til fiberfolk i Vejle. Sådan en, jeg kalder den muldvarp, men den er jo sådan lidt brunlig grå, som er enormt flot, og som jeg stadigvæk ikke har strikket noget af, men så løb jeg ind i den her. Og jeg stod egentlig først med en, der var en del mørkere, nemlig sådan lidt mere skovfond, sådan lidt ala den der, fordi den er jeg helt vild med lige for tiden. Men tænkte så, at ej, hvor kunne det være fedt også at få en slip over i den her farve, og så sådan en hvid skjorte nedenunder, og så måske sådan et eller andet tørklæde i noget mørkegrå, og som passede til nogle bukser. Og ej, jeg kunne bare lige se hele outfittet for mig, så jeg blev nødt til at tage det her garn med hjem. Og det er igen 400 meter per 100 gram, og ren uld, det er Sandes også. Det her det er også ren uld, fordi det er jo det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide, at det
Altså ikke, det skal ikke være ubehageligt at have på, men det synes jeg så absolut heller ikke, det er. Uld har jo den fordel, at jo mere man bruger det, jo blødere bliver det. Og jeg synes simpelthen, den er så flot, den her farve. Jeg er jo sådan en grøn type. Jeg elsker farven grøn, og det har jeg sagt mange gange. Og hele min julekalender sidste år, den handlede jo stort set bare om farven grøn, skulle jeg til at sige. Men det fylder rigtig meget. I kan også se, at jeg sidder i nogle omgivelser, der nok afspejler det ret godt. Men jeg har faktisk utrolig få sådan grønne svætre og bluser og sådan noget, så jeg tænkte, det er nu, jeg kan få kastet noget, og som er sådan lidt frisk ind, og som jeg kan både have på her i efteråret og tone lidt ned og i foråret, og så gøre det sådan lidt sommerligt. På forhånd sommerligt. Og det var sådan set det, jeg fik med hjem fra Fanø. Vi var også nede i Sønderho. Vi mødte nemlig Anne fra Bryggerstræ og hendes søde mand Henrik. Og de tilbød os at komme med derned, og så det gjorde vi selvfølgelig. Så vi havde en rigtig hyggelig stund dernede, hvor blandt andet Lone fra Lone Soklæde, hun stod. Det er jo svært ikke at blive fristet, men jeg tænkte bare, jeg har nogle fede liggende derhjemme, og det er måske lige dem, jeg skal kaste mig over i første omgang. Så jeg var meget velopdraget og tog ikke noget med hjem. Det er svært nogle gange. Men tusind tak til alle jer, der lige tog jer tid til at stå og snakke lidt. Jeg synes, det var rigtig dejligt at se jer alle sammen igen. Og jeg ser jo frem til, at jeg her i slutningen af måneden tager til Fredericia igen til Kreative Dage. Det er jo sådan en fast tradition hjemme hos mig, at jeg tager til Kreative Dage. Nu er det så med min eksvigermor, men min eksvigermor tager med. Og så skal vi have en hyggelig dag derovre. Min mor stod til, og min moster stod også til. Hun kommer fra Tyskland. Hun var der første gang, jeg tror inden corona, og var fuldstændig blown away og synes, at det var simpelthen et fantastisk sted. Og det ville hun bare rigtig gerne med til igen. Så det, hun kommer med igen, og jeg glæder mig til at se hende. Det er lang tid siden, jeg har set hende sidst. Så det bliver en hyggelig, hyggelig dag. Jeg kommer om lørdagen, så hvis I ser mig, så kom hen og sig hej. Jeg elsker, og jeg synes, det er hyggeligt, når I sådan lige... gør opmærksom på, at I er der. Så er det der, jeg har på pindene. Jeg kan faktisk ikke vise, hvad jeg lige nu har på pindene, fordi det er et samarbejde med Kari. Og en overraskelse, som jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg tror, det er noget af det bedste, jeg nogensinde har lavet. Sådan på egen hånd. Og så alligevel med stærk inspiration. Men det glæder jeg mig til at offentliggøre på et tidspunkt. Indtil videre, så har jeg også gang i nogle andre ting. Og det er sådan lidt i tråd med det her emne, som jeg nu slår an, nemlig det her med accessories, altså tilbehør af en eller anden slags. Det er nemlig sådan, at jeg jo lige om lidt, for første gang i hele mit liv, skal til USA. Jeg tager til Chicago på mandag, altså i efterårsferien, og er der over en hel uge, og jeg glæder mig helt vanvittigt meget til at komme ud og rejse. Det er lang tid siden, jeg sådan har været ude at rejse sådan langt væk, og så til et helt nyt sted, som jeg aldrig har været før, og som jeg glæder mig til at opleve. Og jeg har selvfølgelig været inde og google, om der er garnforretninger, og hvad man ellers skal se. Og blandt andet, jeg er jo sådan en litteraturnørd, og skal hen og se Ernest Hemingways fødehjem, og det er helt vildt med 20'erne, så han er en af de helt store, der er i 20'erne, og også senere hen. Der findes blandt andet det her fantastiske billede af ham, hvor han ligner sådan en rigtig sømand, sådan meget robust, og så har han sådan en flot, flot striksvætter på. Jeg tænker, det kan gobles til flere ting i mit liv. Men det glæder mig enormt meget til, og jeg er jo selvfølgelig i gang med at overveje, hvad jeg skal have med af strikketøj, fordi det er jo altid sådan en hårfin balance mellem, hvad man kan og hvad man ikke kan. Og at man jo altid tager for meget med, og at man jo også kan risikere, at man finder noget derovre, som man ikke kan leve uden og skal i gang med det samme. Men som forberedelse til den her tur, så er jeg jo selvfølgelig også i gang med at se efter, hvad jeg skal have med af tøj. Jeg har fået at vide, at det er The Windy City, det vil sige, at det blæser rigtig meget. Det ligger ud til en kæmpestor sø, det er jo nærmest et hav, og det blæser rigtig meget. Og nu er vi jo i efteråret, jeg regner med, at det bliver sådan en overdosis af Halloween, mens vi er derovre. Og det er meget spændt på at opleve. Jeg har også hørt, at der allerede er jul i de forskellige forretninger. Det glæder mig bare enormt meget til. Så kan det være, at man kan få noget spændende med hjem der. Men sidder selvfølgelig også og kigger på halserklæder og huer, som jeg kan tage med. Og har i den forbindelse jo også kastet noget på pindene for at se, om jeg ikke lige kunne nå at blive færdig med noget. Eller tage det med og måske blive færdig derovre.
Og en af de ting, som jeg gik i gang med, nu skal vi finde opskriften her, det var nemlig, at jeg ville gerne have sådan nogle fine, fine huer. Og det er jo ikke, fordi de varmer intet, siger jeg bare. Men de er bare super fine alligevel. Jeg gik nemlig på jagt på Etsy. Jeg var først inde på Ravelry og fandt ikke rigtigt det, jeg ledte efter. Og måske fordi min søgning simpelthen ikke var specifik nok, men der er jo tusindvis af huer og hatte inde på Ravelry. Så jeg gik over på Etsy i stedet for at søge det. Fordi jeg ved, jeg har også nogle af de der forretninger, som jeg sådan plejer at kigge ved og købe hos. Og der var selvfølgelig jackpot. Jeg fandt nemlig det her 3-1 mønster, som er en fin blå hue her, og sådan en, der står lidt op, og så den her, der samles ned i nakken. Og jeg forelskede mig fuldstændig i den der, og tænkte også, at den her kunne også blive rigtig, rigtig pæn på et eller andet tidspunkt at kaste sig ud i. Men det var lige den her i første omgang. Og hvilken anden farve end grøn kunne det selvfølgelig være, så jeg har været i gang, og den ser sådan her ud. Og den bliver, det er simpelthen den fineste konstruktion, hvor man starter forfra, slår nogle masker op og bukker ind og strikker sammen, og så strikker man op og tager ind. I kan se, der er sådan en fin kant her. Tager ind, og så vender man simpelthen, eller så kommer man jo op til toppen her, hvor I kan se, der er ikke nogen syning heroppe, og så begynder man simpelthen at strikke maskerne sammen og tage ud samtidig med. Og det synes jeg bare var sådan en rigtig sød og sjov konstruktion. Der er elastik i, og der er kantebånd i, så det er sådan meget stabilt, men som I kan se, så er det sådan en, der bare lige ligger her om bag på hovedet. Og jeg synes simpelthen, den er så sød. Jeg er nærmest slet ikke værre i mig selv, fordi jeg synes, den er så sød. Men det er jo sådan en, man har på til åbent hår, eller til håret, der sådan lige er bukket lidt op her. Og den passer jo perfekt til min sweater, fordi det er lidt den samme grå farve. Jeg har strikket den i Sunday fra Sandnes, og fordi de havde den her flotte grønne farve, som jeg gerne ville kaste mig ud i. Og fordi jeg er jo sådan en, nu har jeg en hue, så skal jeg også have noget, der passer til, sådan halsterklædesmæssigt. Så kastede jeg mig jo ud i et nyt halsterklæde. Og jeg er ikke færdig med det, jeg er gået godt i gang, men det er sådan et dejligt projekt, som man altid lige kan have med, fordi det er bare ret og rang, jeg skulle sige, men det er jo bare ret strik hele vejen. Eller det er det ikke, fordi det er det første stykke tid. Jeg er kommet halvvejs på, det forreste stykke af mit halsterklæde. Jeg fandt, og jeg har også tidligere omtalt et mønster sidste år, jeg tager lige hunden igen, som var sådan et soldatermønster. Og det er gratis, og jeg har også linket til det tidligere, men jeg skal nok lægge et link ind, når der er sådan en pil ned. Hvis I trykker på den, så skriver jeg noterne, så prøver jeg på at samle al information, som jeg kommer med i det her afsnit, og skriver dernede. Men jeg fandt det her soldatermønster, det er fra en uniform. Og i al sin enkelhed, så går det på, at man strikker x antal masker i, jeg tror det er 60 masker, 40 cm, 30 cm, en ret, en rang, altså så det bliver rib, og 40 cm retstrikken. Og det der er i det, det er, at det gør, at ribben kommer til at ligge her om i nakken, og folde sig sådan lidt sammen, så det virker sådan lidt tykkere, og så kan man lige lave sådan en fin, gør det sådan der, sådan en fin knude her foran, skulle jeg sige, det er det jo ikke, det er jo egentlig bare foldet over, men så sin jakke indover, og den ligger bare så dejligt, og man kan lige, jeg ved ikke om man kan se, at man lige hiver den sådan lidt op i nakken, og trækker den lidt ned her, og så ligger den faktisk helt enormt godt, fordi det er det her rib. Og jeg kan slet ikke forstå, at jeg ikke er kommet på det tidligere, eller har set det andre steder. Men jeg synes simpelthen, at det er det fedeste mønster nogensinde. Så det er den, jeg har kastet mig ud i igen i en grøn version. Fordi jeg er meget sådan en set type. Ikke at alt skal være matchy-matchy og passe sammen, men så må det alligevel gerne være sådan bare lidt farvekoordineret. Og det betyder så også, at den her karigule, som er strikket i Isager, alpaka 1 og alpaka 2, tror jeg der. Det skriver jeg nedenfor. Den jo selvfølgelig følges med en hat, og det er faktisk hatten, jeg startede med. Og det var et mønster, jeg købte for lang, lang tid, eller et mønster, jeg havde liggende i lang, lang tid, fordi det er fra A Stitch in Time af Susan Crawford, jeg tror det er toeren. Sådan en beret med en lille sløjfe på, så man lige kan sætte lidt på plads her. Og så havde jeg selvfølgelig brug for et halsterklæde, der passede til.
garnet har jeg købt for rigtig, rigtig lang tid siden, og var faktisk også begyndt på huen, men kunne ikke rigtig tage mig sammen til at få det gjort færdigt, og så lå det bare der, og så på et tidspunkt tænkte jeg, nu starter jeg bare forfra. Så det gjorde jeg, og så kom halsterklæde til efterfølgende. Så det er sådan set huen, det jeg startede med. Og huen er strikket i... det andet var glatstrik, det her det er retstrik. Bliver syet sammen hernede til sidst. Og så syr man, og det kan man jo bare lade være med, hvis det ikke er det, man har lyst til. Men der er sådan en lille sløjfe på, så når man tager den på, så har man lige sådan en lille detalje, der hænger her og duller. Og selvfølgelig blæser helt vildt, når det blæser udenfor. Man kunne jo godt lige gøre det, og det har jeg også lidt overvejet, måske lige at sy et enkelt sting ind et eller andet sted, så den måske lige ikke sidder og daller rundt, fordi den har en tendens til at falde ned, fordi jeg har valgt noget garn, der er sådan lidt blødt i det. Men det kan jeg jo stadigvæk nå. Så det var et sæt. Det første sæt, det sådan set startede med, det var da jeg skulle til London for nogle år siden. Kan I høre, der er sådan et tema i, når jeg skal ud og rejse, så begynder jeg at strikke noget tilbehør. Og det er faktisk lidt apropos, skulle jeg til at sige, den tid vi er i lige nu. Susan Crawford har lavet de her Stitch in Time, men hun har faktisk også lavet sådan nogle små hæfter. Og i forbindelse med dronning Elizabeths jubilæum for nogle år siden, der lavede hun sådan et hæfte, der hedder Coronation Knits, hvor hun tog udgangspunkt i årtierne omkring dronning Elizabeths tiltræden som dronning. Og det er jo lidt sjovt, at det er jo lidt tankevækkende, at jeg lige finder den frem nu, hvor hun lige er afgået ved døden og blevet begravet. Jeg har ikke fulgt særlig meget med det. Jeg har set nogle ganske få klip inden fra folk, der selvfølgelig stod og viste deres sidste respekt og synes, det var tankevækkende og fuldstændig vanvittigt, at folk stod så lang tid i kø for at lige netop komme ind og stå derinde et splitsekund og så vise deres respekt, men det viser selvfølgelig også noget om, hvor stor betydning hun har for britterne. Jeg så lige ganske lidt fra selve, jeg ved ikke, om man kalder det en det er vel en begravelse, der hvor scepteret blev fjernet blandt andet, og hvor pinden blev knækket over, og hvor den her, det er faktisk en af de ting, der rørte mig helt vildt, og som sagt, jeg har kun set 10 minutter af det, men hendes bagpiper, altså sækkepipe spiller, han begyndte at spille den sidste sang, og så forlod han. Han stod i sådan et sidekapel, skulle jeg sige, men sådan en sidegang til selve kirken. Begyndte at spille, vendte sig om og gik ud og forlod simpelthen kirken, og så musikken forsvandt lidt langt. Jeg synes simpelthen, det var så symbolisk og så smukt. Og jeg er altså ikke en, der sidder og ser sådan nogle ting. Men Coronation Knits, for at komme tilbage til den, ser sådan her ud og har rigtig tit været på udsalg. Den findes som en PDF-udgave, og jeg har selvfølgelig bare printet den ud, men der er rigtig mange sådan alle mulige søde mønstre i et par sokker her. Men det hele kredser selvfølgelig om her med løven og, er det enhjørningen? Det er Skotland. Det kunne det godt være, ellers er det i hvert fald en hest af en eller anden art. Men tager sådan udgangspunkt i farverne Union Jack, men også i en rigtig fin æstetik. Og der var så den her baret i, og det er måske lidt svært at se, men det er sådan nogle kroner, der er i de forskellige dele her. Og jeg strikkede den her i Camarose, i sådan den der bordeaux farve, som jeg rigtig godt kunne lide. Og det er så der, hvor man finder ud af, at man nok lige skulle have lavet en strikkeprøve først. Men det er så hurtigt gjort, når man har, når det kun er så lille et projekt. Fordi at den her, den er faktisk for lille, fordi den puffer ikke nogen steder. Den sidder bare rigtig pænt på mit hoved. Og det kunne jeg sådan set være godt tilfreds med, men jeg ville jo egentlig gerne have sådan en barré-stil. Det kan jeg rigtig godt lide, så jeg kastede mig ud i igen med Isagers alpaka 1 og 2. Denne gang igen i sådan en farve, og denne gang lidt større. Nu kan jeg nemlig sådan lige tilte den til den ene side, og så kan jeg selvfølgelig spæde det op med intet mindre end denne her, en halsfisk. Og jeg har sådan et helt specielt forhold til halsfisk. Det er nemlig sådan, at min oldemor, da jeg var barn, strikkede halsfisk til mig og min bror og min fætter.
og sikkert også har strikket den til min mor og til hendes søster, da de var små. Men, men det er sådan et varmt minde, og halsfisk ligger jo bare enormt godt, og har jo den her lille finurlige ting, at man jo strikker et hul, skulle jeg til at sige, men man strikker op og sætter nogle masker på, hver anden maske på en pind ved siden af, og så strikker man op, og det gør man også på den anden side, så samler man dem lige sådan igen, og så strikker man den her lille flap her foran. Det er, at den ligger bare rigtig godt her om bagved i nakken, og det er faktisk der, hvor jeg sådan tit kan komme til at fryse, og så lukker den rigtig pænt her foran, og man kan jo lige glatte den lidt ud. Men den har, det er sådan en, altså, hvis det ikke var det der halstørklæde, så er det helt klart en af de her ting, jeg tyr til. Og den kan ligge pænt oven på en jakke, men den kan faktisk også ligge rigtig pænt sådan inde i ens frakke. Og det var så sæt nummer to. Jeg kan måske lige vise, at jeg, det jo ikke er, altså, jeg er virkelig glad for de der huer. Jeg købte også ved samme lejlighed, som jeg købte den der, som jeg har strikket grøn, der købte jeg også dem her, fordi jeg synes, den der var rigtig flot med de der, med den der stjerne, der ligesom går igen her. Jeg kan også godt lide den der nede, men den tror jeg også lige kunne finde på at hoppe på pindene. Og det gode ved det her med, at man har de her sæt, det er jo, at jeg kan jo strikke den der i grøn, for eksempel, og så har jeg en ekstra hue til mit halstørklæde lige om lidt, eller jeg kan strikke den i rød, og så har jeg et ekstra, og så kan man sådan udvide på den måde. Matchy-matchy. En anden ting, man også kunne kaste sig ud i, kunne være sådan noget som det her. Jeg kommer altid til at tænke på Mie fra Lillebjerg. Jeg kan lige se hende gå rundt med sådan en her, eller søs for den der skyld. Men sådan et sæt, hvor det er færre, og hvor det bare bliver strikket rundt, den synes jeg også er rigtig, rigtig sød, og kunne også være rigtig, rigtig pæn at bruge, og så måske lige få sat sit hår med nogle krøller og lidt af hvert. Men som I kan se, så lader jeg mig rigtig, så lader jeg mig inspirere de her vintage-mønstre igen, fordi det er jo det, jeg synes, der også er sjovt. De findes jo også barrierende, for den synes vi lige også i moderne udgaver, som den her for eksempel, som altså måske ikke engang har. Nej, den har jeg ikke taget fortid med på, så det kan jeg ikke lige fortælle. Det står nede i mønstret, men sådan et bladmønster, som jo også er rigtig, rigtig fint. Og så er der jo også my favorite Things Network, tror jeg, de hedder, hvor Karin har været så sød at strikke en hue til mig, nemlig den her grønne. Sjovt, man har hun valgt grøn til mig, men den her grønne beret, og den er jo lidt sød, fordi den har lige sådan en dut op for oven. Jeg skal nok linke til opskriften nedenfor, men jeg ved faktisk ikke, hvad det er for noget garn, jeg har fået, fordi jeg som sagt har fået den i gave. Og jeg har faktisk ikke noget halsterklæde til den, men der kunne man jo godt bruge den her til, og så behøver jeg slet ikke strikke bare i grøn. Men det Karin så havde gjort, det var i en adventsgave, jeg tror det er i adventsgave, jeg har fået det, det var, at jeg også fik nogle håndledsvarmere. Og det kan jeg jo høre på det hele, det er det nye sort lige pt. Hun lavede nemlig sådan her med sådan et keltisk mønster på, hvor det er rib, og som så går op og bliver nogle stoninger. Super flot mønster i sådan rigtig, rigtig flot. Og de dejlige bløde. Det kunne godt være noget alpaka, hun havde strikket den i. men passer jo rigtig fint til mit, den er lige en tand lyser, men det gør ikke noget, det gør ikke spor. Man kan sådan lige holde håndledene varmt. Og jeg tror måske også, det er det, at jeg måske nogle gange tyr lidt til, det er det her med, at jeg måske ikke er så god til selve vandet. Altså det her med at have fingrene dækket til, men det her med, at man måske lige kunne få håndled varmet, det tror jeg kunne være et hit. Jeg har jo også, jeg har jo også en anden side af mig selv, skulle jeg til at sige, hvor jeg jo ikke er, hvor jeg jo ikke går med vintage tøj. Lige nu der sidder jeg her i min fine bluse, men i det øjeblik, jeg har slukket for kameraet, så går jeg ud og skifter, fordi jeg jo har de her to slædehunde, og har sådan lidt mere en afslappet stil, når jeg er herhjemme. Og jo også er sådan en outdoor-type, der er ude og gå lange ture med mine hunde, og også køre med dem. Og der skal det sådan være lidt mere praktisk på en eller anden måde, men det må jo stadigvæk gerne være strik. Og jeg skåler lige her. En af de ting, jeg har købt, og som overhovedet ikke har noget med vintage at gøre, og har strikket, det er det her, den her hue af Steven Westnet, og den hedder Yes Chicks, og det kan man slet ikke se her, men det er små firkanter i ret og vrang, som så går
som så er modsat hele vejen op, så man ovenpå retten har man vrang, firkant osv. Min den blev lige lidt længere, så den sådan kunne knække, og jeg strikkede den i sin tid i Hedgehog Fibers pollen. Og den er nu så brugt, og den har også været i vaskemaskinen, og det havde den ikke helt så godt af. Så jeg har faktisk været så heldig, at jeg har fundet pollen en gang til oppe i Yarn Freak i Aarhus. Og faktisk tænkt mig at strikke nøjagtigt samme hue en gang til i sådan en rigtig dejlig, varm, gul farve. Og den kan man se langt væk, og den er bare... Det er rigtig dejligt at have sådan en beanie-hatte på. Det kan jeg godt lide. Hvor man sådan lige kan gemme sig lidt. Og jeg har også købt det her mønster. Den er også lidt svær at se, men det er sådan et... sådan en strukturmønster. Den hedder Hirombe, og er fra Brooklyn Tweed. Det er et mønster, der er ved at være nogle år gammel, men går sådan fra rib til at lave sådan et mønster, nærmest en keltisk mønster, i forhold til lidt længere op på huden. Og jeg synes, at det var et rigtig sødt mønster, og det har jeg også lidt overvejet, om man måske skulle have, fordi man kunne godt have lidt at skifte med. Og jeg har rigeligt af enkelte garnnøgler, som man kunne bruge til det her. Så er der det her med, nu viste jeg lige nogle af de her pulsvarmere, tror jeg man hedder, men jeg har også fået skænket vanter, og blandt andet så har Karin, hun har vist lige strikket dem en gang til, det synes jeg kunne se, at det var dem, men hun har simpelthen strikket nogle vanter til mig, nu skal vi fjerne nogle af alle hundehårene på dem, men hun strikkede de her vanter til mig, jeg tror det var sidste år, eller så var det forrige år, i den her dejlige kongeblå farve, som jeg er helt vild med, jeg har faktisk sådan en overgangsjakke i lige netop den her farve. Og før man siger, at det er sådan 80'er ting, så var det også en 50'er ting før det. Men der er det her flotte snoningsmønster op på tommeltoppen, og det er sådan set det, der er detaljen på vanterne. Man kan også lave dem som halvvanter, så man har fingrene fri, men de er rigtig, rigtig dejlige. Det er igen sådan nogle, som jeg er enormt glad for, men som jeg får brugt alt for lidt, og jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, der gør det. Men ja... Jeg er også sådan en, når jeg er ude og går tur, så har jeg vanter på til at starte med, så får jeg lynhurtigt pillet dem af, for jeg simpelthen får varme fingre undervejs. Men jeg er enormt glad for dem, og jeg kan rigtig godt lide at strikke vanter. Jeg har jo tidligere strikket et par vanter til min veninde Anja, som jo er, udover at være folkeskolelærer, så hun sangerinde og sangskriver og har lavet noget helt fantastisk musik til jer, der er interesseret. Så find Møllerskov på YouTube. Så kan I se, hvad det er, hun laver, og det er vanvittigt godt. Jeg skal faktisk ind og se hende live nu her med hendes band i slutningen af november, tror jeg det er, på Tobakken i Esbjerg. Og jeg bliver altså helt vanvittigt rørt, og er så stolt, når jeg står dernede, men ja, det glæder mig helt vanvittigt til. Og hun fik for nogle år siden nogle vanter. Hun fik dem i dem her, Songbird Mittens af Erika Heuser. Erika Heuser, tror jeg, hun hedder. Og jeg købte dem selvfølgelig til dels, fordi at Anja har sådan en tatovering af en fugl på sin hånd. Men også fordi hun er en sangfugl, og hun er en smuk sangfugl. Og hun skulle have noget særligt, synes jeg, det år i gave. Så hun fik de her vanter med noget garn, jeg selv havde farvet. Og dengang havde hun var det en anden konstellation med hendes musik, som hed Gravel Roads, så jeg lavede selvfølgelig en grå indfarvning, der hed Gravel, fordi det var det her grus, og strikkede så de her vanter i det. Ja, jeg havde faktisk fødselsdag her i august, og i den forbindelse, det er jo faktisk en af de ting, jeg sådan har brugt tid på her også, udover at sidde og strikke, så synes jeg jo også, at det nogle gange er rigtig sjovt at kaste sig ud i andre ting, og jeg havde sådan en lyst til at lave et eller andet hjemmelavet til hende igen. Og denne gang skulle det være noget helt andet, nemlig et broderi, og jeg faldt over et mønster inde på Etsy. Det er det der, når man går ind og søger på ting, så popper der sådan nogle gode forslag op, og det kan være drønfarligt nogle gange i forhold til, at man bliver så fristet. Og det blev jeg, så jeg købte det, og det var, sådan nogle, det var 12 sådan nogle runde billeder, meget sådan grafisk i enkle farver, men mange farver. Og sådan nogle landskaber, solopgang, solnedgang, bjerge, snelandskab, alt sådan noget. Og der var et af billederne, som på en eller anden måde bare ramte mig helt vildt, og som jeg kunne se Anja i, og så tænkte jeg, det er det, jeg skal sy til hende. Så jeg gik i gang, og på rekordtid, desværre ikke til tiden, men på rekordtid, så fik jeg fremstillet det her.
super stolt af resultatet. Jeg er jo ikke en broderist på nogen som helst måde, men bliver sådan lidt bitter af det, når jeg først går i gang, og synes, at det var rigtig sjovt at sidde med, og kunne rigtig godt lide det der farvespil, der var i, og jeg lavede fejl undervejs. Men det må bare være en del af charmen. Jeg synes, at det var et fint mønster, og det var nemt at følge, og hun blev vanvittigt glad for det, så det er jeg jo selvfølgelig vanvittigt glad for. Det sjove ved til hendes fødselsdag, der skrev et fint kort til hende, der skrev, at det her er lavet, eller det, hendes fødselsdagsgave var ikke færdig endnu. Og så sagde hun, jeg tror, jeg ved, hvad det er. Og så siger hun, hvad tror du, det er? Så siger hun, ej, jeg håber bare sådan, det er nogle nye vanter. Fordi dem, jeg har, de er ved at være lidt tyndslidte. Og det blev jeg simpelthen bare så glad for, fordi at det betyder jo, at der er en, der virkelig har været strikkeværdig lige der, og har sat pris på, at man har brugt tid på at kreere noget til dem, og som har betydet noget for dem. Så jeg gik faktisk i gang med at strikke nogle vanter, så jeg har nogle til hende i julegave. Og den her gang, der har jeg ikke selv været i gang med at farve garn, men til gengæld så har jeg selv været i gang med at lave et mønster. Og det er et mønster, jeg i mange år efterhånden har sagt, at det kommer. Lige om lidt, så kommer det. Men det er aldrig kommet endnu, så nu simpelthen kaster mig over det igen. Jeg kan godt mærke, at lige pt, der har jeg, udover at jeg har vanvittigt travlt, så jeg har også vanvittigt mange sådan nogle projekter i hovedet, som jeg på en eller anden måde gerne vil have ud. Og i den forbindelse, så blev jeg enig med mig selv om, at det var nu, at jeg skulle strikke mine påfuglevanter. Så jeg har valgt en helt ny tilgang til dem, nemlig i Jamesons. Jeg strikker på pin 225 og er gået i gang og næsten færdig med vante nummer 1. Jeg kan sige det så åbent her, for jeg ved, hun ikke ser min podcast og håber, at... Jeg ved, at der er en af mine seere, der er nabo til hendes kæreste. Ikke afslører det, men er rigtig godt i gang her. Og som I kan se, så er påfuglen her med sine fjer. Og her på bagsiden er der sådan et lidt art deco-agtigt mønster. Og det er, jeg synes, at påfugle er vanvittigt smukke. Og sådan sådan unik fugl på en eller anden måde. Og så kan jeg jo rigtig godt lide tyverne. Så hun får simpelthen... prøv simpelthen på at holde hende varm, ved at hun får nogle nye vanter her. Det her mønster, det kommer meget snart. Den her gang, der lover jeg det, fordi nu er jeg kommet så langt, og jeg kan se det for mig. Så det skal jeg nok, det kommer her i løbet af efteråret. Men der er et andet mønster, som kommer før det. Jeg har nemlig været i gang, og nu skal jeg se, om jeg kan finde det, fordi jeg har bare smidt tingene her på bordet. Det var lige her. Jeg var på Fanø, var der en brite, som solgte tweed-stof og... strikkede bluser og sådan noget. Og Karin, hun købte det smukkeste stof hos ham. Og jeg holdt mig i skinnet og sagde, ej, det er ikke nu. Til gengæld så købte jeg et halseklæde, som var sådan noget... se, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Houndstooth. Nej, det hedder det ikke. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Det var et mønster. Og sådan blåligt noget, og så tænkte jeg, at jeg skal lave sådan nogle halvvanter eller sådan nogle pulsvarmere til. Så jeg har simpelthen siddet og kreeret et mønster, som jeg skal have taget billeder af, og så får jeg det offentliggjort og lige skrevet de sidste detaljer ned til mønstret, men så bliver det simpelthen offentliggjort, og jeg udgiver det ud på min Ravelry-side og skal også nok larme omkring det. Men det her, det er simpelthen mine håndledsvarmere i det her fine, dejlige mønster. Det er sådan forskudt, så den blå går over i at blive en hvid, og så med en tommeltot her, og rib for oven og rib for neden, så det er meget, meget enkelt, og jeg har brugt mindre end en nøglegarn på at lave det her sæt. Men jeg er super tilfreds med resultatet, og igen så tænker jeg, at man kan jo lave det i alle mulige farver. Jeg ser det allerede for mig i sådan en mørkeblå med sådan en kongeblå, eller en lyseblå indimellem, eller alt muligt flerfarvet garn, der chancerer hele vejen op, eller alt muligt andet. Jeg kan levende se dem for mig. Men som sagt, så er det et mønster, der bliver offentliggjort i løbet af de kommende dage, tænker jeg. For jeg skal i hvert fald tage billeder i dag. Søndagen er sat af til strik, kan I nok høre. Men så er det ved at være i hus. Noget andet, jeg også har strikket, er en gammel kending, nemlig en Jacques Cousteau-hat, eller hue. Det er jo sådan en dejlig en. Jeg har strikket den i en dobbelt nav. Ja, jeg tror, det var en duo faktisk. Eller var det en uno? Det var nok en uno dobbelt. Og den er jeg også rigtig godt tilfreds med. Det er jo sådan en... den er super nem at strikke. Den er hurtig at strikke. Og så er den bare dejlig varm. Og kan bruges af
mænd og kvinder og alt indimellem, eller ud over, eller til siderne der. Så den har jeg tidligere henvist til, jeg har strikket den mange gange efterhånden, og jeg synes, det er sådan et mønster, jeg bliver træt af, når jeg sidder med det, fordi at det er alligevel et godt stykke rib, der skal på, hvor man så tager ind under heroppe. Men når jeg så er færdig, så går jeg faktisk altid lidt og tænker på, om jeg skal lave en til. Det er sådan et dejligt, hurtigt projekt at have på bindene. Og jeg tog faktisk lige en anden vante med her, som jeg faktisk på et tidspunkt overvejede, om jeg skulle i gang med at strikke, fordi det var sådan en fin mønster. Men igen, fordi jeg så ikke er så god til det der med at få dem brugt, så er jeg lige sprunget over i den her omgang og tænker, at det gør heller ikke noget. Det er helt okay. Men jeg tænker jo, at der er mange af jer, der sidder derude, som har det ligesom mig, at I sidder måske på en arbejdsplads, hvor der er blevet skruet ned til 19 grader, og synes, at lige om lidt, så begynder det at blive lidt koldt udenfor, og så bliver det også lidt køligere indenfor. Så det kan måske være rigtig fedt at komme i gang med nogle af de her små projekter. Eller vinteren står for døren. Vi er der ikke endnu. Ja, vi er i efteråret, og det er et smukt, smukt efterår. Jeg håber, I suger alle farverne til jer, for jeg synes, jeg bliver sådan helt høj af at kunne ture lige pt, fordi det simpelthen er et farveflor uden lige. Og i den forbindelse, så tænker jeg, at vi skal da skyde i gang i en kald. Altså, jeg har gang i så mange små projekter i tilbehørsgenren, at det bliver vi nødt til at udnytte på en eller anden måde. Så jeg tænker, at vi skal have en knit-along. Jeg skal nok prøve at lægge løbende billeder ud af de projekter, jeg har gang i, og I skal endelig lade jer inspirere, men jeg åbner simpelthen en tråd inde på Ravelry, der hedder Basviks tilbehørskald. Og det kan I jo også bruge som hashtag, så jeg kan se, hvad det er, I laver. Og så laver jeg en tråd for færdige projekter, og man må lægge alt det ind, som man har lyst til. Det kan være sjaler, det kan være halsterklæder, det kan være sokker, det kan være huer eller pandebånd eller whatever. Husk at skrive, hvad det er for et mønster, I bruger, så vi andre kan blive inspireret. Og i slutningen af november, vi skal have det til at gå længere. I midten af december, omkring den 12. december, så kan vi også lige nå, og så kan jeg nå at sende det, så man har det inden jul, så kan det være en lille julegave. Fordi så trækker jeg en vinder af Basviks tilbehørskald. Jeg skriver det lige hernede, så vi alle sammen er enige om, hvad det er, man skal bruge som hashtag, og hvad det er, man kaster sig ud i. Jeg finder en præmie frem til jer. Det bliver noget varmt, og noget uldent, og noget blødt, og måske også lidt udfordrende, tænker jeg, men vil gerne overraske jer med det. Så jeg håber, I har lyst til at være med. Jeg tænker, det er helt op i tiden, det her med, at man strikker de her små ting, så man kan lune sig ved, og så man både kan have på udenfor, men måske også lige kan trække i indenfor, når det bliver lidt køligt. Jeg har faktisk selv lige foreslået ned på skolen, at vi skulle have et strikkekursus, eller sådan et kreakursus, så vi kunne få nogle af vores unge mennesker i gang med med pindene og eller hægtenlund for den sags skyld, men så vi simpelthen kunne lave sådan et initiativ, der beror på, at vi også selv kan være med til at lave nogle ting, som så bliver vores helt egne. Jeg har ikke så meget mere for i dag. Jeg håber, at der har været en masse ting, I synes var sjove, eller spændende, eller vil kaste jer ud i. Og så håber jeg, at I har lyst til at være med i den her kald. Jeg glæder mig til at optage næste afsnit. Jeg tør slet ikke at sige, hvornår det bliver, fordi at det hele det kører lidt hurtigt lige nu. Men allersenest den 12. december, der udtrækker jeg en vinder, og så kommer der i hvert fald et afsnit lige derefter. Jeg vil måske gerne lige sige, at jeg ikke laver nogen julekalender i år. Der er en del, der har spurgt, om jeg ikke laver den i år igen. Og der er også rigtig mange, der har komplimenteret den, jeg lavede sidste år, og synes simpelthen, det var så hyggeligt. Men som jeg også allerede sagde sidste år, og som jeg også sagde i kølvandet på min julekalender sidste år, så var det enormt tidskrævende. Jeg har brugt uger på at forberede og filme og klippe og ja, tænke tanker om, hvad der skulle være i den her julekalender, så det har jeg simpelthen ikke tid til i år. Måske på et eller andet tidspunkt igen, når jeg har overskud til det, så kan det være, at jeg kaster mig ud i det, men det er ikke lige nu, og det er
Det håber jeg også, I har forståelse for. Jeg vil rigtig gerne lave de her afsnit, hvor, hvor jeg måske ja, har et tema og kan bombardere jer med inspirerende mønstre og måske også noget viden af en eller anden art, hvad jeg sådan lige føler for. Men juleklæderne, det bliver det ikke til i år. Der er ikke nogen tvivl om, at der bliver skruet op for julen, når vi når dertil. Se, nu kommer solen heroverfra, så jeg beklager, der bliver lige lidt mærkeligt lys. Men, og det skal jeg også nok lade jer fordele i på en eller anden måde, men det bliver ikke hver dag for mit vedkommende den her gang. Ja, og så er det bare tilbage at ønske jer et rigtig godt efterår, en rigtig god oktober. Jeg glæder mig til at se jer på den anden side af min tur til Chicago. Jeg håber, at jeg finder en eller anden garnforretning, hvor jeg kan tage en souvenir med hjem. Og ellers så ved jeg, at den, altså, uanset hvad, så bliver turen fyldt med en masse spændende og sjove og ja, hvad er sådan noget? Ja, spændende oplevelser. Og jeg glæder mig til at komme hjem og fortælle om det, og indtil da, så kast jer over de her tilbehørstrik, eller hvad I nu end har på pinden. Jeg håber, I kan få snydt et tilbehør ind og få smidt det ind i tråden inde på Ravelry. Jeg glæder mig til at se jer igen. Pas godt på hinanden derude, og husk at få strikket en masse, så vi kan holde os selv og hinanden varme. Rigtig god dag. Hej. Jeg har glemt lige noget, og det bliver jeg nødt til at fortælle om. Jeg er nemlig blevet Patreon for Sydney, som er amerikaner. Og det er til alle jer vintage-entusiaster derude, som måske allerede kender hende. Hun hedder Squidney på Instagram, men hun har lavet Squidney's School of Vintage Knitting og laver sine egne mønstre, lægger hver måned et nyt mønster ud, og det er meget forskelligt. Det kan være alt fra, nu har hun lige udgivet en strikket nederdel, som bare er super, super smuk, men slipover, huer og alt muligt andet. Squidney, hun er personificeringen af Snehvide i min verden. Hun er nemlig lige her, og den skal jeg i gang med, og det er faktisk en af grunden til, at jeg er begyndt at sponsere hende. Har læst noget omkring filmhistorie, tror jeg det er, eller filmteori, og interesserer sig rigtig, rigtig meget for i lidt det samme, som jeg gør, nemlig fortiden. Og helt specifikt sådan de der 20'er til 40'er, og lidt sådan op i 50'erne, og laver de fineste mønstre. Har lige lavet det her sæt, og det er ikke fordi, jeg skal lave den der sweater, men den der nederdel, den kunne jeg godt finde på at kaste mig ud i, bare for at have noget virkelig, virkelig dejligt varmt her til vinteren. Der ligger, hun har været i gang i et år nu, og der ligger rigtig mange mønstre inde på hendes Patreon-side, men det, der også sådan lige tilsiger mig, er, at hun laver sådan nogle historietimer, hvor hun tager udgangspunkt i nogle emner og fortæller om det. Og der er Virtual Midnight, og jeg tænker, at det skal jeg helt klart prøve nu. Og prøve at se, om jeg ikke kan få taget mig sammen til at deltage i noget af det. Og få strikket endnu mere. Det er vi altid glade for. Det er ikke fordi, jeg opfordrer til, at man skal være patron for Sydney. Men er man vintage interesseret, så find hende inde på Instagram. Jeg prøver at skrive hendes brugernavn nedenfor, så kan man finde hende, og så kan man om end ikke andet blive vanvittigt inspireret af hendes rigtig, rigtig dejlige stil og hendes fantastiske personlighed. Jeg kender hende ikke personligt, men hun har også et samarbejde med Susan Crawford, hvor de laver sådan nogle rejser til Shetland, som er i vintage-stilens tegn, og ja, det er bare, hun virker som en virkelig overskudsagtig og glad kvinde. Og ja, jeg kan kun anbefale at følge hende derinde. Så det var lige dagens tip. Undskyld. Dagens tip og en hov, det glemte jeg lige, og det havde jeg lovet mig selv, at det ville jeg fortælle om. Så jeg glæder mig til at fortælle jer meget mere, og der kommer garanteret flere mønsteranbefalinger derinde fra. Så nu er det blevet tid til at sige rigtig god dag. Hej!